Men så lad os gå forrest, ikke? Ja, gå forrest. Forrest. Ja, ja, ja. Fordi det, du gør, ja. Hvis der sker noget, så er det dig, der styrer dig om. Ja, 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 og hun kunne måske redde sig i dag. Ja. Ja. Det vil sige, jeg tager dig i hånden, og vi kommer ind her og siger, at kom prinsesse, ja, jeg siger prinsesse, kom prinsesse Gea, tag dig i hånden og følg dig over hængebroen til landsbyen. Vi må se, om vi kan komme over den dybe kløft. Og så begynder der at knirke og knage, og vi står her, og hans stemme lyder, ikke? Du må ikke tegne dit ansigt. Mandag den 9. september har Ishøj Teater premiere på forestillingen Paladset og Templet, der er skrevet af Jytte Lyngbirk for de 3-10-årige. Eventyret foregår i Indien for flere hundrede år siden og handler om en prinsesse, der bor i et palads sammen med sin far. Prinsessen siger nej til alle sine friere, fordi hun i en drøm har set ham, hun skal giftes med. Og for at finde den rigtige frier, forlader hun paladset på elefantryg og går alene ud i junglen. Som noget helt nyt får teatrets publikum en gratis billedbog med hjem.